Så hvor jeg stillede op, og jeg fører valgkamp sammen med den her skøre kurder, som jeg ligger og kørt rundt med i en fælles bus de sidste par dage. Vi er enige om rigtig mange ting, og vi er uenige om rigtig mange andre ting. Vi kører rundt i et univers af særlige familier, og jeg befinder mig et uko i det. Det kan bare, vi er også meget bekymrede over, at der er en voldsom radikalisering, vi ser blandt dele af de anden generations indvandrere, der befinder sig i det her samfund. Det vil vi også gerne adressere. Og så vil vi gerne vise, at man kunne have en politisk debat, hvor man godt kunne være modstander hele tiden, men man bliver ikke fjender af den grund. Og det har jo noget at gøre med, at hvis vi skal have det her samfund justeret og gjort bedre, så skal vi jo lave brede forlig. Og det er det eneste, der skaber bæredygtige løsninger i det her samfund. Alt, hvad der er sket af godt i det her land, er sket som aftaler mellem meget få partier. Og det er kun, når der er valg, at vi bilder hinanden ind, at det er dybt forfærdeligt, hvis det er den ene eller den anden blok, der vinder magten. Sandheden er jo, at det er, når vi er gode til at samarbejde hen over de her skel, og blive enige om, hvordan vi løser de væsentlige problemer i det her samfund, at vi kan bevare et af de allerfineste og mest retfærdige samfund, der er skabt på den her planet. Og det stiller jeg op for, og det jeg er mest bekymret for er, at Danmark har mistet mange produktionsarbejdspladser. Siden år 2000 har man under blå og røde regeringer mistet mere end 200.000 produktionsarbejdspladser. Og når man ikke har lavlønsjobs tilbage, så duer ens integration ikke længere, så har man ikke råd til en velfærdsstat i fremtiden, og næsten alt, hvad der er godt ved det her samfund, risikerer at gå op i ligningen. Og det vil jeg samarbejde med hvem som helst om at finde en løsning på. Derfor går jeg ind i politik.